4-3 Enevælden indføres Oven på de tabte krige til Sverige og landets dårlige økonomi, voksede kravet i befolkningen om at afskaffe adelens særlige fordele. Adelen var store som typisk var godsejere. De skulle for eksempel ikke betale skat. De kunne vælge, hvem der skulle være ny konge, når en konge døde, og med en håndfæstning tvingede den nye konge til at dele magten med dem. I oktober 1660 fik kong Frederik den 3. 1648-70 indført, at adelen fremover skulle betale skat, blandt andet til at genopbygge landet efter krigene mod Sverige. Adelen, som ikke havde været til meget en hjælp under krigen, måtte også acceptere, at kongemagten fremover automatisk skulle gå i arv, fra den regerende konge til hans nærmeste arving. Kongen brugte sin nye magt til i 1660-61 at indføre en ny styreform i Danmark, som kaldes Eneville. Kongen regerede nu landet helt alene. Han kunne nu selv ansætte embedsmænd, indføre love og opkræve skatter, uden først at spørge andre om lov der opstod en egentlig central statsadministration. Som det eneste enevældige monarki i Europa fik Danmark i 1665 en grundlov, der var formuleret og skrevet ned. Denne lov kaldes kongeloven, og fastslog først og fremmest, at kongen havde næsten ubegrænset magt. Kongeloven satte kun meget få grænser for, hvad kongen måtte. Han måtte ikke afgive sine enevældige magt, hverken helt eller delvist. Han måtte heller ikke dele kongeriget mellem sine børn, men skulle lade det hele gå i arv til tronfølgeren. Endelig skulle han tilhøre den protestantiske kirke, som var blevet skabt med reformationen i 1500-tallet, med udgangspunkt i Martin Luthers lære. Kongeloven var grundlaget for kongens enevældige magt, Helt frem til den første demokratiske grundlov i 1849.